Det er normalt, man gerne vil være bedre som mor. Ja, det tror jeg også. Det er min potty en bid. Bid af til den. Så ligger den her. Hvordan går det? Er hun samlet? Mm. Jeg har sagt til den anden, men ikke må give hende flere patienter. Det er derfor, jeg kan jo ikke give dem meget. Du får ikke noget af det. Jeg bestikker mig det. Du kan gå og give hende et stykke kage, så er det bestilt til. Jeg regner bare med, at hun ikke Der forsvandt hun. Der må gerne komme en kat, så vi synes, at de er brænde. Nej. Hvor er du tavlig? Hvad? Jeg nåede ikke at få lavet det. Nej, det er meget. Jeg gør det nok. Hvis du sætter den, så gør det noget. Jeg har aldrig brugt den her taget. Hvad skal din mor have? Har du bestemt dig for det? Ja. Jeg synes faktisk, at brugen ville være tilbage, men jeg synes, det var specielt over. Ja, det er meget fedt. Nana blev tvunget til at tage den. Den der. Det var lidt fejl. Så den her. Det har jeg valgt. Nu får jeg. Jo. Alt passer til en sort hest. Jeg gør det lidt. Så går far når ikke ud og ser dig i kamp med hest. Okay. Hvem har kamera egentlig? Det har Sofia, ikke også? Ej, de der stikker. Ja. Med de der... Jeg har taget nogle rigtig gode billeder. I hvert fald af Nana. Nana, de andre. Hvad, men det er svært at se, når jeg tager dem. Jeg kan ikke se, hvordan det bliver sådan rigtigt. Man tager bare lige, og så er den væk. Men du kigger ind i her, så er du sikker på, at de er inde i skærmen, ikke? Du tror, det ligger sådan her. Jeg håber på, at de er inde i skærmen. Altså, min far, han skulle engang filme mig til stævnet, hvor vi sprang hele banen rundt ned i Kongen. Det var mega stort, den der bane. Og så lige pludselig, så gør min far sådan her, fordi han står og kigger den anden vej. Nej, filmer du nu? Ja, så filmer han op i himlen. Nej, flot. Og så kigger han. Det er det, mange gange man står sådan her. Så bliver den sådan op. Jeg har de der gamle Tintin-tegn. Hvem må sige det glad for? Hvis man først bliver koldt et sted, så er det ligesom om det kommer. Det er jeg. Det har du nogle mennesker. Og stik den i lommen. Ja, det kan Det er den der. Okay.